Michael Ure, A-landsholdsspiller. Hvordan lyder det, min lille nyre? Det lyder meget godt. Det var en kæmpe oplevelse, og det er selvfølgelig noget, man aldrig nogensinde kommer til at glemme. Så ja, det var en rigtig, rigtig stor dag. Hvornår får du at vide, at du skal med? Er det julemand, der ringer til dig, eller hvordan fungerer det? Nej, det er det faktisk ikke. Det er en mand med navn Christian Nørgaard, der ringer og siger... Eller ja, han ringer sådan set klokken hvad, halv et om natten, hvor jeg er gået i seng og ligger og sover. Jeg er i Rønbjerg Feriecenter med svigerfamilien, og vi er gået i seng for længst. Og så vækker min kone mig, og så siger hun, Michael, din telefon har ringet 3 gange. Jeg tror, du bliver nødt til at tage den. Fordi hun var også kigget, at det var et nummer, hun ikke kendte. Og så havde jeg så fået en sms, og så kunne jeg så se, at der stod, at jeg var blevet udtaget til landsholdet. Og så først var det sådan lidt, hvad fanden? Så får jeg så ringet tilbage til nogen, og så kan jeg jo godt høre, det er Christian, jeg har mødt ham før med U21-landshold. Så ja, det var lige, der gik godt nok et sæt igennem kroppen, og ja, man var godt op at køre bagefter. Og så er det så dagen efter, så møder du til træning op i Helsingør? Ja, men altså jeg når faktisk ikke til træning dagen efter, fordi jeg er så langt oppe i Jylland. Så jeg er der først, jeg tror jeg er der omkring klokken 1 eller sådan noget. Og der er de ved at være færdige med at træne, så jeg får lige lavet noget styrketræning og lige få aktiveret benene lidt igen efter en forholdsvis lang biltur på omkring 5 timer. Så det skulle lige aktivere systemet igen. Og så rejser I så afsted til Skotland dagen efter. Altså, havde du en fornemmelse af, at du ville få spilletid deroppe, eller er det først noget, du får at vide i løbet af kampen? Nej, altså jeg fik lidt en fornemmelse af det, da Josef gled ud, så kunne jeg godt se, at det var ikke, fordi der var sindssygt mange angriber tilbage på bænken, og det var også, ja, inden Emil Ries blev indkaldt, jeg kunne godt se, hvor det lidt bare henad der, men inden det der tog man det jo bare som den kæmpe oplevelse, det var skulderklap, at man havde fået lov til at komme med derop. Og nu skal dit navn så på landsholdsvæggen herude på Brøndby Stadion. Hvad betyder det også, altså med alt det, du har opnået her i 2021 i Brøndby, og for den del med også? Nu bliver du for evigt herude på stadion. Jamen det er jo, det ved jeg ikke. Det er jo lidt kronen på værket, hvis man kan sige det sådan. Det er jo selvfølgelig utrolig stolt af og utrolig glad for, at jeg kommer til at hænge derude. Det betyder meget også, når man i dag er færdig med at spille fodbold, uanset hvor man er, så ved man, at man stadig står der og kan vise det til sine børn, når det kommer så langt. Så det er, ja, det er en kæmpe ære. Perfekt. Tak for det. Det var så lidt.